Så kommer grisen. Grisen. Alle kender det her almindelige husdyr, grisen. Den er temmelig fed og ret stor, og den har ikke noget mod snavs og mudder. Folk giver den mad og har den i svinestier for senere at spise den. Grisen er ikke kræsen. Den spiser næsten alt, hvad den kan få fat i. Den tager hurtigt på, når den ikke rører sig. Og det er måske den skæbne,